Jeg vil gerne vise, hvordan man laver en sumkurve. Først så går du ind her og trykker lister og regneark. Så først så plotter vi intervallerne ind. Det kalder vi så interval. Og for at kunne gøre det, så skal du først lave sådan gåseøjne, og så går du ind heroppe i værktøjslinjen. Så går du ind i tegn, og finder du nogle firkantede parenteser. Så sætter vi dem ind der, og det første interval hedder 25 til 30. Der er det så vigtigt, at man laver sådan en semikolon. Og sådan bliver vi bare ved, indtil vi har plottet alle intervallerne ind. Så mangler vi kun lige det sidste interval. Sådan der, som er 5. Vi mangler lige den der parentes. 55 til 60. Og så har vi så lavet intervallerne. Så skal vi så finde ud af, hvor mange der er i hvert interval. Og det kalder vi antal. Og så ved vi, at det her interval, der er der 1 person. Eller 1. Og så der er der 4. Så er der 3. Så er der 7. Og så er der 4 og 3 og 1. Det er bare sådan ganske enkelt. Du propper bare de tal ind, du har. Så skal vi så bare proppe endepunkterne ind fra intervallerne. Og det kalder vi så endepunkter. Og så skriver vi bare 30, 35, og 60. Så det er så de her tal her, vi har taget. Så skal vi lave noget, der hedder cum-antal. Og det kalder jeg så bare heroppe. Cum-antal. Og så for at gøre det lettest muligt, så kan man skrive sådan en lille kode her, som der hedder cum med C, og så bare sum, og så en parentes. Og så kan jeg hive ned over dem her. Og så skulle den meget gerne bare kunne regne det ud. Det gjorde den så også. Det var heldigt. Og så har vi så, ja, cum-antal her. Og så skal vi lave noget, der hedder cum-frekvens. Og det skriver jeg så bare her. Cum-frekvens. Vi skriver bare cum-frik. Fordi den kan ikke skrive så meget gang. Og det skriver vi så en kode her. Og der skriver vi så også cum-sum. Og så hiver vi ned over dem her. Nå ja, jeg mangler en parentes. Sådan der. Ned over dem her også. Og så fordi det er nemmere for mig at se hernede, så bruger jeg den hernede. Og så siger vi, det der, jeg var lige ved at glemme noget, og det er, at vi skal tage og lægge alle de her tal sammen. Så det gør vi ved at trykke hernede, og så laver vi et lighedstegn, og så skriver vi sum, og så laver vi en parentes, og så gør vi det, at vi hiver alle dem her ned. Og så trykker vi enter, og det bliver så 23. Det skal vi så bruge i den her formel ting. Og så siger vi her, divideret med 23, som er det der felt. Og så kan vi så sige gange med 100, fordi vi skal have det i procent. Og så siger vi enter. Og så har vi det så, og det skulle gerne give 100 til at slutte med, så det var jo bare perfekt. Og for at lave en sumkurve, så går vi så ind og laver 2 skærme. Det gør vi ved at trykke heroppe. Sådan der. Og så gør vi det, at vi går ind i diagrammer og statistik. Og så hernede, så skal vi så trykke endepunkter. Dem har vi her. Og op ad y-aksen, der trykker vi så cum-frekvens. Så har vi sådan en fin graf der. Og så vil vi gerne forbinde punkterne. Det gør vi ved at gå ind i værktøjslinjen. Og så skriver vi vist undersøg
Nej, det gør vi ikke. Vi vil gerne forbinde punkterne, og så går vi ind i diagramegenskaber, og så trykker vi forbind datapunkterne. Så forbinder de sig sådan fint sammen. Så vil vi gerne lave nogle kvartillinjer, og det kan vi gøre ved at trykke her, undersøg data, og så plotter vi en funktion. Så ved første kvartil, som er 25, så skriver vi bare 25 her, og så laver den sådan en konstant. Det gør man så bare ved alle kvartilerne. Så vi skriver 50. Og ved tredje kvartilen skriver vi så 75. Så har vi 3 fine kvartilsæt. Så kan vi lave noget, der hedder grafsporing, og det gør vi ind og undersøge data og grafsporing. Så kan vi sætte sådan en lille punkt her. Jeg vil gerne sætte den der, hvor den skærer den vandrette linje. Så har vi fået et koordinat for det punkt. Og så bagefter så kan vi lave noget, så kan man også lave en lodret linje, og det gør man ved at gå ind under undersøg data, og så siger du plot værdi. Så plotter vi en eller anden værdi, nu siger jeg 45. Så ser vi hernede, at vi finder ud af, sådan, ja, hvem der har 45 i kun det tal. Og så for at finde ud af, hvor mange procent der har under 45, så går vi ind også i undersøg data og trykker flytbar linje. Så gør vi det, at vi skal flytte dem sådan, så den har en x-værdi på 0. Det kan godt være lidt tricky. Der. Og så hvis man trykker i midten af den, så kan man få lov til at flytte den op og ned. Så vi rammer det her punkt her, hvor det er, at vores lodrette linje er. Og så kan vi så se, at den skærer i 65 på y-aksen. Det betyder så, at der er 65%, der har et kondital under 45. Nu har jeg vist de ting, man kan lave i en sumkurve, og hvordan man laver en sumkurve. Og håber, I kan bruge det til noget.